Og vi har Nico heroppe. Ja, det er godt, Nico. Godt. Og vi har Jason, der er på vej ud heroppe. Og Dan, det kommer. Ej, vi skulle lige... Og der var madrassen. Nogen, der giver en hånd, Morten? Ja. Kan I lige vinke, drenge? Der kommer Sebastian! Kan I lige vinke, drenge? Dan, ja. Og William er på vej.